Hej, i dag jeg skal lave en prank. Jeg er ikke arbejdet med det her næste kostume. Tager brættermasken på, så banker jeg på. Bang. Og så filmer vi deres reaktioner. Og i dag har vi 2 kameramænd. De ser så også i sidste video. Og vent lige. Og du putter lige den der styreting ned i dragten. Ja. Men i hvert fald, og så spørger han om et... Og så spørger vi også lige et par spørgsmål. Ja. Godt. Skal vi gå afsted? Ja. Hej, det var så den første vi prankede, nu skal vi lave den næste, og står altid sådan her. Og så ser jeg alle mulige sådan.